det var den bedste mulighed. Jeg havde ikke haft det så godt i udlandet de sidste lige udover det sidste år, så 2 år før det, vil jeg sige, med nogle uheldige udlån. Og så synes jeg, at den bedste mulighed for mig for at komme tilbage og nyde min fodbold igen og finde glæden tilbage ved at spille fodbold, var at komme hjem til Danmark. Og så synes jeg, at den bedste mulighed, der var for mig, var Esbjerg.